fantastisk vækst. Så derfor kan Apple at betale. Vi giver mig det. Vi laver en aftale om, at vi bliver selv bokser, så får jeg halvdelen af det. Nej, hold fra Fields? Nej, hvor skal jeg vinde fra Fields fra? Hvad? Between train and platform. Next stop in Copenhagen Central Station. Nej, det er jo ikke. Og jeg tror ikke, at de har noget lige rigtigt. Så de har altså bolle med ost, og så har de chiabrød. Der er næste der. Tak. Ja. Det her, det er bibimbap. Den på spicy fried chicken, og den her er portion, eller er det en kits, eller hvad er det her? Spis, hvad du... Nej, jeg spiser ikke, hvad du har spist. Ikke overskud. Nu har du ikke overskud. Den person, der har lavet.
Er der tale om en ikke inkorporeret folkeretspligtigt? Ja, så har vi dualisme, og så er det en dansk lov, der bestemmer sig. Det er den dansk forfanden, vi har skruet sammen. Det er der, fordi de viser, hvad det er, man skal kunne. Ja, jeg tror, det rammer det, jeg allerede har sagt. Øvelseopgaver, cases i løbet af semesteret. Og det eneste er grimt, det er de der gule bogreoler. Det kunne du godt lide. Og fordi der kunne jeg ligesom se, det handler om, at det er også meget privat, for det er også... Men er du glad for at være kommet i gang? Det er jo andet semester nu. Nej, jeg er træt.